Nå. Så du lige, du tog hinanden i hænderne? Nej, hvor er de søde. Mor, lige før der tog de hinanden i hænderne sådan der, og så svingede de hinanden rundt, sådan det lignede, de dansede. Ej, de skulle godt nok. Ej, hvor den skæg, den der. Lige før dansede de sammen. Så du det? Haha, så står hun bare og spiser foran dig. Jeg har sådan min egen kald. Nå, han kan ikke få det ned. Sød. Jeg tror godt, den har set bananen. Ej, hvor tarveligt, Isabella. Ej, det er tarveligt. Jeg vil ikke, skal give den. Ja. Du skræmmer den jo væk. Fik du billeder af den? Se nu anden derovre. Nej, jeg filmer det. Nå, okay. Jo, du gør det. Se, jeg prøver bare at få hul på den der her sådan ud. Ej, hvor er det, nej, hvor er den sød. Det er ligesom katten derhjemme. Den er godt nok sjov. Skal vi have sådan en i stedet for katten, Isabella? Ej, Isabella, det er tarveligt. Hvad skræmmer du altså ikke meget? Det er tarveligt. Hvorfor det? Jo, det er det. Nu skal du fjerne den der. Okay. Og så lige den kastede den op i nej, nu går den væk. Slå den der også. Det svinger bare fremad. Skal vi køre videre? Ja. Så kommer den der her.